Så det skal vi have skåret. Så jeg har købt det her sæt her, hvor der er noget tegning eller sådan noget, man kan skære efter. Jeg ved lige, jeg skal lige have til gulvet. Det gør, der kommer en lille hund på et tidspunkt, og gerne vil være med. Der er sådan nogle her papirer her. Eller er der bare ét papir? Nej. Det gider vi ikke. Vi skal være kreative. Der er sådan en ske, og så er der sådan en lille savagtig ting. Og i en mere, og så er der sådan en ordentlig nøjeren, en sådan en lille pizzaskærer. Og sådan en her, jeg ved ikke hvad det er. Men jeg tænker, at vi skal lige have det her af først. Så det starter vi lige med. Altså, skal vi bare skære her. Og vi skal lave sådan et mega vildt mønster. Og det her, det bliver, jeg tror det bliver rimelig godt. Den er ikke særlig effektiv, den her sav her. Men hvad er det her egentlig til? Nå, den virker i hvert fald ikke bedre. Det er også et rimelig stort græskar. Så jeg tror, vi kan lave et rimelig stort ansigt, eller hvad det er, man nu laver på sådan en græskar. Det bliver i hvert fald ikke lige, kan jeg i hvert fald lige sige, til at starte med. Så er vi halvvejs. Jeg tror bare lige, at vende tilbage, når det er, vi har fået det her af. Jeg prøver lige, så man ikke kan bruge den her. Ja, fandme! Så har vi sådan en stjerne med alle de her græske kerner på. Jeg har sådan en tallerken herovre. Så ser den altså sådan her ud indeni. Oh, fuck, det lugter! Føj! Nå, vi har den her lille en her. Ej, det er ikke ulækkert. Gør lige sådan her en gang. Den her, den er virkelig... Skal man egentlig have kernerne ud af? Eller kan man egentlig godt bare lade det ligge? Kan man ikke lave græskesfød med det her? Eller kan man ikke gøre det med de her kerner? Tænker jeg bare. Det tror jeg godt, man kan, fordi man kan da få sådan nogle grønne nogen. Nogle, der er lige på skærmen her, de hedder da græske kerner. Men det der sådan noget, så skal man da gøre alt muligt. Jeg ved godt, det er fucking ulækkert. Det var lige lidt nærmere med hænderne med det her. Det lugter. Okay, så nu har vi fået alle de der kerner ud, eller ikke alle sammen, men sådan cirka mange af dem. Kæft, det lugter sådan helt ekstremt meget. Men jeg tænker lige at prøve at lave den der. Det der, som jeg gerne vil lave. Sådan som ansigt. Ej, prøv at se. Her. Det ligner lidt. Der er sådan allerede et ansigt. Hvis jeg synes, at
at hvis I også synes, at alt det her det er rimelig sejt, så ja, det er den dyreste video, jeg nogensinde har lavet. Det er fordi, den er sådan sygt dyr, men jeg vil bare lige sige det. Men det er det værd, tænker jeg. Vi skal også lave sådan noget Oreos her senere. Fordi der er også nogle Halloween Oreos, så skal vi lave sådan øjne og sådan noget på. Så glæder jeg til det. Men jeg tænker, at vi laver bare det første øje her. Og jeg vil gerne lave det sådan lidt. Som om, at det er sådan lidt. Som om, det er sådan lidt. Sådan et ondt øje-agtigt. Så sådan lidt. Sådan her. Hvis I kan se det. Jeg ved synes ikke, hvad det her der er til. Det er bare sådan en lille pind-agtig en. Hvis lidt, så skal vi lige lave sådan et øje mere. Altså, jeg vil ikke love jer, at det her det bliver kørt. Hvis I vil se sådan en her video igen næste år, så skal den her video i hvert fald have 100 likes. Og det ved jeg godt, det får jeg nok ikke. Men hold kæft, hvor det lugter. Ej, jeg skår helt igennem. Åh. Kom nu, mand. Ej, kæft, hvor det grimt. Jamen, prøv lige at se her. Wow. Men jeg tænker også lige, at vi skal lave sådan en lille næse. Det er ikke så stor, men det er ikke bare sådan en trekant, man skal lave. Bare sådan en lille en. Det tænker jeg lige sådan der. Får vi gæster i studiet? Kom Lulu! Så har vi Lulu. Nej, det må du ikke spise. Vi har Lulu med i studiet. Er det ikke rigtigt, Lulu? Vi har også, halløj her med. Nej, jeg har sgu da mask på. Vi stiller den bare lige der. Jeg havde faktisk et spækbræt her, men det har jeg ikke brugt. Så. Det er også lige meget, mand. Så jeg tror, at den her lille pizzaskære ting, jeg tror, jeg har fundet ud af, hvad det er. Fordi at, når man skærer, så laver den sådan ligesom et mønster. Og jeg tror det, eller den laver ikke sådan et mønster, men den skærer sådan, jeg tror det er ligesom at skære efter. Så jeg prøver lige at gøre det med munden her. Prøv at gætte, hvad det er, jeg skal lave her. Det bliver i hvert fald smukt. Og virkelig uhyggeligt, tænker jeg. Lige det, ja. Og jeg skal bare. Sådan der. Så har jeg lavet et mønster. Jeg ved ikke engang, om jeg overhovedet kan se det. Men sådan cirka sådan der. Altså må jeg bare lige se det. Jeg tror også, jeg har fundet ud af, hvad forskellen er på den her. Fordi den her, den er sådan længere end den her. Så jeg tror faktisk, at vi skulle have brugt den her hele tiden, i stedet for den her, når det var, vi skulle det her ud. Fordi jeg altså, kæft, hvor er det ikke særlig lige. Men nu tror jeg faktisk, at vi skal bruge den her anden en til at lave munden. Og så tror jeg faktisk, det er det sidste, vi skal lave. Men jeg tror bare, at vi begynder her. Og lave munden. Lulu, han er heller ikke med i studiet mere. Han gad ikke. Han sidder inde sammen med sin mor nu. Lad os se ham herfra. Så er bare blevet kælet, fordi han er så. Han skal altid kæles. Den lille boy. I kan også lige skrive ned i kommentaren og komme med et navn til den her græskermand. Jeg kan give et lille hint på, hvad det er, jeg prøver at lave.
Måske en blanding af Alexander Husum og Svampebob. Så kan jeg selv gætte resten. Kæft, hvor bliver det flot det her. Så er vi der snart. Prøv lige med den her også. Bare få skåret den ud hele vejen. Den her, den har jeg brugt mere til at få de her ud, end jeg har brugt til at få kerner ud. Den var svært altså. Hvis vi lige skærer ned her. Så vi lige gør sådan her. Fuck, det stinker det her. No! Ej, det er træls. Nå. Det er godt nok smukt det her. Der er bare lige lidt meget af det der snask der, men jeg gider selv lige tage det ud. Det er godt nok smukt. Er I klar til at se? Er I klar til at se?